Om lidt skal du i gang med at arbejde med Snap. Det første du skal gøre, det er at gå op og klikke på skyen og sige sign up. Brug dit Unilogin brugernavn og din adgangskode. Det kan du lettere huske. Når du er logget ind, så det første du gør, det er at gå op og klikke på knappen ved siden af og sige Save As og gemmer dit projekt, som der står i opgaven. Snap ligner på mange måder Scratch, som du måske har brugt i de tidligere bøger. Til venstre har vi blokmenuen. Her har vi en hel række forskellige blokke, vi kan sammensætte og bygge skriptet op med. I midten har du skriptområdet. Det er her, du opbygger dit skript af de forskellige blokke. Op til højre, der har vi scenen eller stage, og det er her, vi kan se resultatet af skriptet. I opgaven i bogen, der vil du dog primært skulle bygge dine blokke selv. Det gør du ved at højreklikke på skriptområdet og klikke på Make a Block. Nu er det din tur til at prøve. Læs vejledningen grundigt. Der er mange punkter. Sammenlign det, du har lavet med billederne i bogen. Så skal det nok gå. God fornøjelse.